So could you fucking do it? Stop it, you can be shit. No, jeg fik simpelthen den der gratis, så jeg kaldte de. Så jeg var bare sådan, den køber jeg, der kan få den gratis. Ja, den købte jeg. Og jeg fik den. Så ja, det var meget fedt. Og skal huske, den her ikke blev så lang. Næste gang kommer den til at blive længere, okay? Og det her, det er min første livestream. Men ja, det her den var min første. Så ja, den næste kommer til at blive en af mine venner, okay? Vi ses! Vent, hov, forkert. Ups. Vi ses! Vent. Undskyld. Ikke vi ses nu. Det er ikke det, jeg mente. Sådan, vi ses, hej. Og husk at subscribe, hvis du er ny, lige med like. Drop et like, hvis du kan lide det. Og skriv noget i kommentarerne, hvad jeg skal gøre næste gang. Vi ses, hej.